Hej. Ja. Vi står her ved udgangen af 2022. Det har sgu været et dårligt år. Men i det mindste så er der sket en god ting. Og hun hedder Helena Artmann. Nye politiker på scene nu. Hun er kraftedme lækker. Jeg kunne satme godt køre en hotdog. Jeg tror hun har double D's. Helena Artmann, du tog til socialrådgiver. Og dine tests, de har lille stemmerne ind. Jeg tænker på dig, når jeg lille pikken river. 21 år, hot blonde. Jeg stemte på dit parti. Jeg stemte på dit parti. Spiller lidt pæk til Helena Artmann. Ser ens tæt, så jeg drømmer mig væk. Spiller mit pæk til Helena Artmann. Jeg drømmer mig væk, når jeg ser hendes